That's what I can say. Hej Line. Må jeg sidde her? Hvad så, Katrine? Han sover lidt. Filmer du? Det er trækket, Sebastian. Bare ud og brække dig, og så ind og fyre videre, og så ud og brække dig, når du får det dårligt igen, og så ind og fyre videre. Det er sådan, du holder hele dagen. Nej, Nikolaj! Nej, nej. Hey, Mille! Alle bare milliard! Fuck tequila! Værsgo! For... Ej, undskyld, det er min! Undskyld, Dræk og øl ud over det hele, fandme dig det. Ej, det er Line, jeg er virkelig ked af det. Ej, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hans forældre kommer lige om lidt og henter ham. Skal han ikke med hjem? Ja, i hans tilstand. Oliver, det er virkelig dumt. Ikke din far er her. Det er ikke rigtig råd, der skal. Okay, jeg vil ikke være pinlig over for ham. Nej, Line, skal du hjem nu?